jeg hedder Rikke. Og jeg hedder Stephanie. Og vi har nummer 6 i vores opgaver. Og se, hvad en klips og magnet kan sammenholde i forskellige gennem forskellige ting. Først har vi en klips og en magnet. Hvad sætter jeg magneten sammen med klipsen? Og se, de kan blive sammen. Så de to, de er magnetiske sammen. Så har vi så min finger, bruger vi så. Ja, og vi har en her. Ja, okay. Som I kan se, holder den, bliver den fast. Den bliver bare fast. Den gider ikke gå nogen vej. Så den er også magnetisk. Og så har vi lige min sok. Ja. Og så har vi magneten. Og det er selvfølgelig også nok, fordi stoffet det er tyndt. Så har vi noget træ. Eller en blyant. Det skal ikke noget. Klipsen. Ja. Så vi kan se, kan den ikke du. Den hænger ikke fast, den hænger kun fast til magneten. Det dur ikke. Fordi træ er ikke magnetisk. Så prøver vi så med lineal. Det kan den også godt, fordi det er plastik. Man kan også gå rundt med den. Woo! Så har vi noget jern. Ja, det henter hun lige om lidt.